Ej, lille problem her. Alle de der skilte, der lyser over, de går lige ind i. Du vandt ikke en skid. Jo, jeg smed $1 ind, nu har jeg 4 tilbage. Så er det spillet videre, mand. Skal vi stoppe? Ja, eller skal vi stoppe, eller skal vi... Filmer du stadig? Jeg finder stadig. Kiss. Go for it, man. Game over. Igen? Ja, du bliver ved, mand. Ja, den er god nok. Den beholder jeg. Okay, så stopper vi her. Ja.